Midt i Helsingør, helt nede ved havnen, og kun en stenkast fra Sveasøjlen, ligger en af Nordsjællands helt unikke seværdigheder, nemlig Skibsklarerergården. Det lille museum fremstår nøjagtigt, som huset så ud, da det fra ca. 200 år siden var købmands- og skibsklarerergård fra Sundstolstiden. Museumsformidler Tore Ribers fra Helsingørs Museer vil i dette program give os et spændende indblik i husets historie og livet i Helsingør i Sundtolstiden. Jamen, velkommen til Skibsklarerergården, som er en del af Helsingør Kommunes Museer. Vi står lige nu i butikken i huset, der er oprindeligt bygget i 1580, vores kælderetage, og den her første sal er fra 1580. Huset er i tre etager, men første salen kom først på i 1637 og anden salen i 1780. Selve butikken er som sagt, som detailbutikken så ud i begyndelsen af 1800-tallet. Og noget af det, der er lidt sjovt her, det er de her gitre, som man kan køre op og ned. Dem har man haft nede, når butikken har været lukket, men man har også haft dem nede på et andet tidspunkt. Og det har været, når sømændene kom ind og købte sig en dram, for det kunne man nemlig her i Skibsklarerergården. Der kunne man købe sig en snaps og stå og drikke den på stedet. Og så kunne det altså godt gå lidt voldsomt for sig herude i butikken, og så kunne købmanden så lige, eller komien, trække de her gitre ned, og så var der lukket ind til selve butikken. Og man siger jo også, at en sømand, han er ikke en rigtig sømand, hvis ikke han har fået tæsk i Helsingør. Så det er også sådan en gammel historie heroppefra. Skibsklarerergården er egentlig først det her begreb skibsklarer. Det er noget, der opstår i midten af 1700-tallet, fordi der er så mange skibe, der passerer gennem Øresund i forbindelse med, at de skal ind og sælge deres varer i et baltisk lande, Rusland, Nordtyskland, Finland, Sverige. Og Øresundstolden er blevet opkrævet siden 1429, cirka Erik af Pommern, som sidder oppe på Axeltorv. Der er der en statue af ham. Og han indførte Øresundstolden. Han havde lært af nogle tyske fyrster, som opkrævede told ved passage af floder. At det var egentlig en ret god indtægtskilde. Og han havde brug for penge. Det har konger altid haft til at føre krige, til at bygge bygninger for. Så Erik af Pommern fandt altså på at opkræve den her Øresundstold siden 1429. Og op gennem de her mange hundrede år, Der stiger trafikken gennem Øresund, og altså i midten af 1700-tallet, der er der simpelthen så mange skibe, der er pres på Øresunds toldkammer. Det er en bygning, der ikke eksisterer længere, som lå to blokke væk her fra museet. Og embedsmændene her havde så meget at lave, og det gik simpelthen ikke hurtigt nok. Så de udliciterede noget af det her arbejde med at klarere tolden til skibsklarererne. De deponerede nogle penge over i toldkammeret og stod sådan set var ansvarlige for, at tolden blev betalt og tog også en vis risiko ved at klarere for skiberne, der kom her. Men samtidig havde de nogle fordele ved, at der kom skibere i klarerergården, fordi de netop havde deres købmandshandel ved siden af, så kunne de tjene rigtig mange penge på at sælge varer til skiberne. Her står jeg i skiberstuen, som er det sted, hvor skiberne kunne komme ind og sidde og vente på, at deres papirer blev ordnet, hvor de kunne få lidt at drikke og lidt at spise, og hvor de kunne møde hinanden og få historier fra de syv verdenshave eller nyheder i det hele taget. Over under vinduet, det ene vindue, er der stadigvæk en bænk bevaret, hvor man har kunne slå sig ned og sidde og lytte og sidde og fortælle. Så det her, det er stuen, hvor man er mødtes, og der kunne man forestille sig, at der er blevet fortalt rigtig mange historier. Og som sagt, så selve Øresundstolden, den blev indført af Erik af Pommern omkring 1429 og blev opkrævet ind til 1857, hvor den er så blev afskaffet. Og til at starte med, der var Øresundstolden meget bestemt defineret, at man skulle betale en engelsk guldmønt, en Rose Noble, i afgift, når man sejlede igennem. Og det var ligesom den told, man betalte. Men så kommer vi lidt op i tid, og kong Frederik den anden, han havde altså brug for nogle flere penge end den indtægt, han fik ved, at hver skib betalte en Rose Noble. Så han indførte told af lasten, og det fik han rigtig mange penge ind på. Blandt andet fik han bygget Kronborg, som vi kender det mere eller mindre i dag. Før det var det Erik af Pommerns slot Krogen, der lå, der hvor Kronborg ligger nu.
Men Frederik den anden, han byggede altså Kronborg, som det ser ud nu. Og hans søn Christian den 4., han skruede også lidt op for det her med at indkræve 12, for han gik i mange krige, og han byggede også mange bygninger. Og det, der er med Øresundstolden i forhold til almindelig indførselstold i resten af Danmark, det er, at Øresundstolden den gik direkte i kongens kasse. Så det var sådan set hans egne penge, og det var også derfor, det var vigtigt at kontrollere den fra kongens side og være helt sikker på, at man fik nok penge ind. Men nu er jeg gået ind i kontoret, hvor skriverne har stået og har udfyldt papirer for skiberne, så Øresundstolden den kunne blive betalt. Og som man kan se, så har vi en stor skrivepult, hvor der kunne stå 4 kontorister og arbejde ad gangen. Og det var et rimelig hårdt arbejde, fordi arbejdsdagen den startede klokken 4 om morgenen, når vagtskibet i Øresund skød kanonen af, og den sluttede klokken 22, når vagtskibet skød kanonen af igen. Så det var altså en arbejdsdag fra klokken 4 til klokken 22. Ikke fra 8 til 16, men fra 4 til 22. De her kontorister, der stod her, de var ugifte. De arbejdede også så meget, så det måske kunne være lidt svært at have en familie. Og så boede de faktisk her i huset. De boede i bygningen, der ligger i baghuset, der ligger her. Mener vi, at de boede oppe på en af etagerne, at de havde deres værelser. Og så stod de jo så til rådighed alle ugens dage, undtagen lige søndag i kirketiden, der havde de fri. Og så har arbejdsmængden, den har også været afhængig af årstiden. Det er klart, det er sejlskibe, vi snakker om, der har sejlet gennem Øresund her i 1700-1800-tallet. Så når det begyndte at blive frost og Øresund frøs til, så var der selvfølgelig ikke lige så meget trafik. De helt store måneder, det har været fra april, maj og så hen til september, oktober. Der har der været rigtig mange skibe. Og vi har nogle beskrivelser af, der lå op mod 200 skibe hele vejen ned langs kysten, altså ned mod Espergærde og Snekkersten, når der var allerflest. Man kunne ikke lægge til direkte i Helsingør havn. Dels var havnen ikke særlig stor, dels kunne det heller ikke lade sig gøre. Og der blev skiberne så sejlet i både af færgemænd ind fra deres skibe og ind til Helsingør og kunne så ordne deres papirer. Vi har beskrivelser af kaptajner, der kun var 3 timer i Helsingør, så kunne de sejle videre. Men nogle gange var de også nødt til at blive her længere tid, hvis papirarbejdet trak ud, eller hvis vinden var dårlig, og man ikke kunne komme videre, så var der selvfølgelig også nogle ting der. Men det handlede om at komme afsted så hurtigt som muligt, så man kunne komme ind i Østersøen til sin destination, og få betalt eller sludder og få solgt sine varer og komme tilbage igen. Enten i ballast eller med varer, som man så skulle have med tilbage. Og hvis man kigger ned på gulvet, så kan man se, at der er en slidbane her fra skrivepulten og ind i rummet. Herinde bagved, der står et skab inde bagved, der har skibsklarereren haft sin skrivepult, og det var ham, der var chefen, og det var ham, der skulle kontrollere, at papirarbejdet var udført korrekt. Så derfor så kan man se, at folk er gået her. I det hele taget er gulvet her i det her rum, der kan man tydeligt se, hvor gammelt det er. Og man kan også sådan vippe lidt her. Jeg håber, det holder nogle år endnu. Nu har det holdt i måske 300-400 år, så man ikke det kan holde lidt længere, men vi skal da til at passe på. Vi er gået op i lejligheden på første salen, som er en lejlighed, der kunne se ud som skibsklarererens lejlighed omkring 1820-1830. Alle møblerne, vi har stående her, er ikke fra det her hus, men fra andre klarerer og andre fine huse i Helsingør fra den tid. Men altså, vi har ikke møbler bevaret fra denne her klarerergård. Det her, det er rummet, hvor klareren han også kunne sidde og arbejde. Over i hjørnet står der et skrivebord, og hans pibe ligger der. Han har hængt sin vest over stolen. Men noget af det, som er rigtig sjovt inde i det her rum, det er faktisk noget af det, der står i skabet herovre. Der står blandt andet en Helsingør-bogle. En punch-bogle, som er lavet af porcelæn. Og det var en meget populær gave til de skibere, der kom i huset. Klarererne i Helsingør fik produceret de her skibsbogler i Kina. Og derude blev de så dekoreret med kronborg og med et skib.
Så kom de til Helsingør, og så kunne man fra skibsklarer side, der kunne man så få malet lidt ekstra på skibet måske, så det lignede lidt det skib, som den skipper, man nu gav borgen til, var ansvarlig for. Oven på skabet står der nogle hvalrostænder, som kunne være gaver, der er givet den anden vej, altså fra skipper til klarerer. Man kan sagtens forestille sig, at de har udvekslet gaver. Når man har udvekslet gaver, så har man også ligesom lavet en aftale om, at man har et samarbejde. Og det er jo nogen, skipperen har kunne købe under nogle af sine sejladser. Ellers så er det, der er herinde, som er interessant, og som kan fortælle lidt om klarererne og de penge, de tjente på den her virksomhed, det er det store maleri, der hænger herovre på væggen. Det er godt nok fra 1853. Altså 4 år før Sundtolden bliver afskaffet. Men den viser en klarererfamilie fra Helsingør, familien Lundvald, som havde en stor klarerergård, der lå over på den anden side af Strandgade, hvor vi er nu, men som ikke længere eksisterer. Det hus er blevet revet ned. Men han sidder med sin store familie ude på sin lystejendom, sin landejendom, Belvedere, som lå uden for Helsingør, altså ude på landet. Der blev familien sendt ud om sommeren, og så kunne han sig selv spacere frem og tilbage fra sin gård og så ind til Helsingør til sin klarerergård. Vi er gået ind i søsalen, som er den fine stue i klarererens lejlighed. Herover i hjørnet der står et bord, hvor herrene, de fire herrer, der har siddet her, de har lige rejst sig, de har spillet kort, og de har drukket lidt rom måske. Røget en pip tobak og spist lidt tørret frugt, som var noget helt særligt fint her i begyndelsen af 1800-tallet. Så det var her, man kunne sidde og gøre sådan noget. Det var meget mændenes rum her. Det er i hvert fald det, som vi har valgt at vise her, hvordan deres social liv kunne være. Og så står der over i det andet hjørne, der står der et klaver. Et tafelklaver, det er et lille klaver. Og det er interessant, fordi det er bygget i Helsingør. Der var faktisk flere klaverbyggere i Helsingør i Sundtoldstiden, altså her fra midten af 1700-tallet op til 1857. Og det, at der er klaverbyggere i en by, viser noget om, at den by, den er der penge i, siden det kan betale sig at bygge klaverer. Så det er en meget speciel genstand, vi har stående derovre. Så har vi også en papegøje siddende. Den er selvfølgelig ikke levende mere. Men, og vi ved heller ikke 100% sikkert, om der har været en papegøje, men det kunne der godt have været. Måske har det også været noget, man har enten fået eller købt af en skipper, der har været ude at sejle. Nogle steder, hvor han er kommet i nærheden af en papegøje. Men nu er vi kommet helt øverst op i skibsklarerergården i vores skipperherberg. Det hænger lidt sammen med skipperstuen, som vi var nede i til at starte med. Fordi dernede der kunne man jo få mad og drikke, men hvis nu man ikke kunne komme videre med det samme, man havde brug for et sted at sove, så kunne man faktisk også overnatte her i klarerergården. Så der var flere senge. Nu har vi kun én udstillet, men der var faktisk flere senge oprindeligt, så skipperne de kunne overnatte her. Og der var bad, og der var toilet. Og så var der også en lille en at falde i søvn på, hvis nu man havde lidt problemer med det. Heroppe er der en rigtig fin udsigt over mod Sverige. Det må man kunne have kigget ud dengang også. Men nu er vi gået ud i gården, i skibsklarerergården, hvor der er toppet brostener, hvor man kan se, at huset virkelig er gammelt, og det er meget skævt. Nu er det altså mere skævt, end dengang det blev bygget, og det er fordi i 1920'erne, der skulle man kloakere i gården, så man gravede ud, og så sank huset. Men fordi det var lavet af bindingsværk, så kunne det lade sig gøre. Hvis det bare havde været bygget af sten, så var det sådan set brasset sammen, men det gjorde det ikke. Men det har sat sig en del, og det er også det, man kan mærke, når man går rundt ind i huset, at det er skævt at gå. Det er næsten som at være på et skib, når man går op af trapperne. Og trappen herover er netop, den har bundet forhuset og baghuset sammen. Og hernede, der er der også blevet hældt ting ud af vinduerne fra natpotterne. Og så har der været bryggeri i 1800-tallet, muligvis i den bygning herover, hvor Vibros venner har et håndbryggeri nu.
Og hvad der ellers sådan er foregået her, det er vi ikke helt sikre på, men det er i hvert fald et meget fint eksempel på en gammel gård i Helsingør. Og så har vi en svalegang på huset, som man ikke ser så tit, men det har vi altså her. Jamen, man er velkommen på Skibsklarerergården tirsdag til søndag, hvor vi har åbent fra kl. 12 til 16, undtagen lørdag, hvor det faktisk er fra kl. 10 til 14. Man kan også bestille rundvisninger uden for åbningstid, men det er et rundvisningsmuseum, og vi har rundvisninger hver hele time. Så vi håber, at I har lyst til at kigge forbi Helsingør og se et af de lidt mindre huse, der er heroppe, og få historien om Sundtolden og om Skibsklarererne.